Det er min squashpack. Det godt kunne være vores hemmelighed, som vi fortalte mor. Men ikke hun tror, at Stan vil støtte os. Hold os væk fra det selvmordsspørgsmål. Jeg kom bare og fik svaret opgaven af gården. Det var lige det, jeg var i gang med. Jeg ved godt, det hele bare var nummer. Men vi siger ikke noget til far omkring det, okay? Nu har vi tror, at han er en vagt, men får han ikke det fjollede alarmsystem? Vores lille hemmelige. Det var tæt på. Sådan er det. Men nu sætter jeg på pause, så kommer jeg igen. Og så kommer jeg igen. Og så kan I sige Dogma blog. Hey Tyler, mor viste mig nogle af sine selvforsvarsteknikker, og jeg tænkte på, om jeg må prøve på dig. Hold nu op. Sådan en lille væsen som dig kan aldrig nogensinde vælge en muskuløs fyr som mig om fuld. Prøv bare helt. Du har aldrig gentage det. Hvad så gør jeg? Prøv? Niks. Nej. Det var genialt. Ja. Alle vil med at behandle mig sådan. Og den skal på YouTube. Ja. Og måske skal jeg være på vej. Ja. Sådan er det. Og den her, den vil tage 14 minutter og 4 sekunder. Og så kan I godt se lidt fjernsyn her. Nej, den skal faktisk tage 3 minutter. Ja, altså, der er sådan gået 3 minutter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,